Der var dobbelt så mange, der fik hjerteinfarkt blandt de immigranter, der forsøgte at smelte ind i den amerikanske kultur, men foretrak den magre japanske diæt, sammenlignet med de immigranter, der fulgte de japanske traditioner, men foretrak den fede amerikanske mad. Altså lige omvendt af, hvad man skulle forvente sig. I virkeligheden et af de bedste bevis på, at mættet fedt intet har at gøre med hjerteinfarkt. Der findes en undersøgelse fra Indien også, som aldrig nævnes. Det var en indisk forsker, som fulgte alle de ansatte ved jernbanesystemet i Indien i 6 år, og så talte han sammen, hvor mange der døde af hjerteinfarkt i de forskellige distrikter, og så sammenlignede han det med den sædvanlige kost i de her forskellige distrikter. Den afviger nemlig vældig kraftigt. Og han kom frem til, at der var flest, der døde af hjerteinfarkt i Madras, og der var færrest i Punjab. Men nu viser det, at Madras, der lever man næsten rent vegetarisk. Spiser man næsten ikke noget mættet fedt. Mens i Punjab, der fråser man i mættet fedt. I virkeligheden, de spiste 16-17 gange mere fedt i Punjab, end de gjorde i Madras. Men altså trods det, så var der hjertedøden i Madras, den var 7 gange større end i Punjab. Og det var til og med sådan, at dem, der døde af hjerteinfarkt i Madras, de var i gennemsnit 12 år yngre end i Punjab. Er der igen et vældig smukt bevis på, at det mættede fedt har ingen betydning for hjerteinfarkt. Man kan undersøge på en anden måde. Man kan tage en gruppe raske mennesker, spørge dem, hvad de spiser, og så følge dem nogle år. Og efter 4, 5, 6 år, så kalder man dem ind igen, og der er nogle af dem, der er døde af hjerteinfarkt i mellemtiden naturligvis. Og så kigger man efter baglæns og ser, hvad spiste de, og hvad spiste de andre. Og det viser sig, at der er ingen forskel. At jeg tror, der er én studie ud, der er mere end 30 af sådan nogle studier, og alle de her studier indeholder altså tusindvis af raske mennesker fra begyndelsen. Der er 1 eller 2, som viste, at infarktpatienter havde spist lidt mere. Men der er en studie, der viste, at de havde spist mindre. Og nu kommer vi til det interessante. Der var 11 studier, hvor man havde noteret, hvor mange der havde fået slagtilfælde. Og 8 af de her 11 studier, der viste sig, at dem, der døde af slagtilfælde, de havde spist mindre mættet fedt end de andre. Så det er igen lige det modsatte. Nu kan man jo sige, at de her studier, hvor man spørger ud, hvor meget folk spiser, det er lidt usikkert, fordi hvem kan huske, hvor meget man spiste i går. Og det er jo ikke sikkert, at man spiser det samme, eller næste år, eller når det er sommer, eller det er vinter. Så der er en stor grad af usikkerhed i de her studier. Det er jo også det man bruger som argument, når nogen kommer og siger, jamen det spiller jo ingen rolle, fordi der er lige mange af dem, der spiser lidt og spiser meget blandt infarktpatienter. Ja, men man kan ikke stole på de her studier. Men der findes det en anden metode, og det er at analysere de små, korte mættede fedtsyrer. Mættet fedt består af mættede fedtsyrer, og de har forskellige længde. Og de små, korte afspejler ganske nøje, hvor meget mættet fedt man har spist de sidste uger eller måneder. Og så kan man altså gå ind og analysere fedtcellerne hos mennesker og se, hvor stor procentdel af fedtsyrene udgøres af de her små, korte mættede fedtsyrer. Og det viser sig, det er lige omvendt. Altså. Dem, der dør af hjerteinfarkt, eller dem, der er overforkalket, de har færre af de her små, korte mættede fedtsyrer end de raske i de fleste studier. Nogle studier viser, at der er ingen forskel, men de andre studier viser, at dem, der bliver syge, de har færre mængder af de her små, korte mættede fedtsyrer. Den bedste måde til at vise, at en eller anden faktor er afgørende for en sygdom, det er naturligvis at eksperimentere. Og der findes også mange, der har forsøgt at se, hvad sker der, hvis vi mindsker mængden mættet fedt og øger mængden flerumættet fedt eller enkelumættet fedt. Kan vi forebygge hjerteinfarkt på den måde? Der fandtes, da jeg skrev en oversigtsartikel om det her det var 1992, der fandtes der 9 studier, hvor det eneste, man havde gjort, det var at mindske på det mættede fedt og øge på andre fedtstoffer. Og lægger man det sammen, så viste det sig, at der var
nøjagtigt lige mange døde i begge grupper. Altså der var de her 9 studier, man lagde alle data sammen, og der var 698 i behandlingsgrupperne og 698 i kontrolgrupperne, som var døde af hjerteinfarkt. Nej, undskyld, af samtlige årsager. Der var lidt færre, der var døde af hjerteinfarkt i behandlingsgrupperne, altså blandt dem, der havde fået mindre mættet fedt. Men den forskellen var meget lille. Det var ikke det, man kalder for statistisk sikker, og den forklares formodentlig af, at de her eksperiment, de var også det, man kalder åbne, altså både patienter og læger, de vidste, hvem der fik den ene og den anden diæt. Det er jo meget svært at gøre sådan noget blindt. Og jeg kan jo tænke mig, at er der en, der dør i behandlingsgruppen, så vil man sige, jamen hør nu her, han får jo den her sunde kost, det kan jo muligt være hjerteinfarkt, han er død af, det må være noget andet. Og så sætter man en anden diagnose på dødsbevis. Men altså, faktum er, at der var nøjagtigt lige så mange døde i de 2 grupper. Det havde ingen effekt. Når man spørger autoriteterne, i hvert fald i Sverige, det hedder Livsmedelsverket, hvad de bygger deres råd på, jamen, så siger de, at der findes tusindvis af studier, der har bevist, at mættet fedt er farligt. Og vi stoler på de internationale eksperter i WHO og FAO. Og gik man ind i deres råd 2003, så står der ganske rigtigt, at sammenhængen mellem mættet fedt og hjerte-karsygdom, særligt med hjerteinfarkt, det er blevet indgående studeret med stærke og kraftige associationer fra en stor mængde studier. Det var lidt kluntet oversat, men I forstår sikkert, hvad jeg mener. Når man så går ind og læser den her rapport og ser, hvad er det, de bygger det på, jamen, der er altså en mængde studier, der påstår, at mættet fedt hæver kolesteroltallet. Og så er der en studie, som viser, at kvinder, der spiser meget mættet fedt, de har større risiko for at få hjerteinfarkt. Det er deres samlede bevisbyrde. Og går man ind i den sidste studie, så viser det sig, at ja, det står ganske vist sådan i sammenfatningen, abstraktet, som man hedder. Men går man ind i tabellerne, så ser man, at jamen, det stemmer ikke. Fordi det er lidt statistisk fiksfakseri. Hvis man korrigerer for andre faktorer, så forsvinder den her sammenhæng. Der er ingen, der har kunnet vise, at man bliver mere syg af at spise mættet fedt. Men det har ændret sig nu. Sidste år kom der en ny rapport, og der står noget helt andet. Der står, at den tilgængelige kundskab er utilfredsstillende, og man kan ikke stole på den til at bedømme effekterne af mættet fedt på risikoen for hjerteinfarkt. Nu det her er en jeg tror den er på 300 sider, den her rapport, og det her det er altså skjult inde i en af rapporterne, så man skal læse længe før man finder det her. Og de prøver på alle mulige måder at bortforklare det her. Men det er et faktum, de har ikke kunnet vise nogen videnskabelige studier, der beviser, at mættet fedt er farligt. Men de fortsætter med at sige, at vi skal mindske på det mættede fedt.